Er dit parforhold gået i stå? Taler I ikke sammen? Føler du afstand imellem jer? Og er der begyndt at opstå magtkampe, som ofte er det, vi kommer til, når vi ikke rigtig ved, hvordan vi skal komme igennem med det budskab, vi har. Med hjertet som kompas, der lærer jeg par at kommunikere fra hjertet. Og det lyder måske mere svært, end det er. Men vi er faktisk skabt med et hjerte, som kan guide os, både i kærligheden imellem os, i det praktiske med børn, og i det hele taget de her forskelligheder, som der er imellem par, som gør også, at vi føler os tiltrukket af hinanden til at starte med. Med hjertet som kompas får du en dybere tilgang til det at være par. Du får mulighed for at skabe dyb og vedvarende kærlighed imellem jer. Og I får sammen mulighed for at knytte et bånd mellem jer, som skaber jeres relation, men også skaber det, som er imellem jer, som måske er børn, som måske er arbejde eller andre praktiske ting, som I to skal finde ud af at skabe en løsning på. Med hjertet som kompas, der finder vi vejen sammen til det. Kontakt mig for en gratis afklarende samtale om jeres behov, og så kan I komme i gang med det samme.